Præsentation af vores interaktive test. Hvilken by skal du bo i? Her kan du få et kort overblik over vores rutediagram. Forholdet mellem funktionalitet, brugergrænseflade og data, det er på baggrund af tredagsarkitekturen, hvor præsentationslaget, som er her og her, er brugergrænsefladen. Logiklaget, det er applikationslaget, men i det her tilfælde scriptet, hvor et rutediagram er en overskuelig måde at vise det på, så er scriptet logiklaget. Datalaget, det er variabler, som er informationer, der bliver indsamlet om brugeren ud fra givne svar, altså det, den registrerer om dig. Og de her lag, de er afhængige af hinanden, og de fungerer ikke uden hinanden. Men vi byggede i hvert fald vores præsentationslag op på baggrund af vores flowchart, som viser sådan den bagvedliggende struktur af scriptet. Logiklaget i Scratch, det er så også blevet opbygget på baggrund af sådan præsentationslaget, fordi at vi havde en idé om, hvordan vi ville have, at det skulle se ud, og det blev så lavet i logiklaget, så det kunne vises i præsentationslaget. Moduleringen af testen, den bygger på en betingelse for hvert svar, fordi vi vil have, at vores funktionalitet, funktionaliteten mellem testens formål, logiklag og datalag skulle være optimalt, og det var derfor, vi benyttede os af den her model. Men også fordi vi ville give brugeren et mere konkret svar, også fordi at testen er en mindre test, og det vil også være nemmere at bygge op. Man kan så se, at forholdet mellem datalaget og præsentationslaget, det fungerer på den måde, at når man vælger et bestemt svar, for eksempel ja eller nej, så afhængigt af om du trykker ja, så kommer du videre til Randers, og hvis du så trykker nej, så kommer du videre til landet. Og det er logiklaget, der styrer det her, så den fungerer lidt som den handlende, hvor datalaget, det er den, der sender beskeder til logiklaget på baggrund af en ydre faktor, altså brugeren i det her tilfælde. Og så præsentationslaget, det fremlægger det for brugeren. Hvordan lever vores test op i forhold til IDAS? Jamen i Attention, der har vi en forside, hvor man bliver præsenteret til testens formål. Hvor senere, der får man stillet nogle spørgsmål, og det er her, at vores interesse vækkes. Det er så interest, men det store spørgsmål er sådan egentlig, kan jeg vide, hvor jeg skal bo? Altså et sådan CAT-testen placerer mig inden for mine interesser og behov. Det synes jeg, at vores test mangler lidt. Vores test er bygget ud fra, man får nogle spørgsmål, og man får et svar givet, altså ud fra de svar, man så har givet. Men man kunne sige, at et desire, det blev opbygget via de her spørgsmål, men også på baggrund af et indre ønske, inden man tog testen måske. Hvis man ville have bekræftet, at det var der, jeg skulle bo, eller måske jeg skulle overveje noget andet. Om et indre ønske om at blive placeret så vidt muligt der, hvor man også havde en idé eller et ønske om at blive placeret, inden man tog testen. Så det kunne være et svar på desire, men jeg synes ikke, at som sådan vores test opfylder det her krav. Action. Du får at vide, hvor du skal bo. Meget nemt forståeligt. Der er ikke noget sådan langt svar. Du får et meget konkret svar. Det er her, og det er det. Så er der satisfaction. Det kunne man så sige, hvad har man så fået ud af sin brugertest? Altså, jeg synes, at testen kunne være blevet gjort lidt mere brugervenlig, hvis det her display offentlig bil havde været var blevet lavet sådan, så man både kunne klikke på det klikbare billede her, men også på det her billede. Så det her billede blev lavet om til et klikbart billede, altså begge to. Især da de her sådan optræder som radioknapper.
Hvis man ikke ville det, så kunne man også have lavet de her små klikbare billeder om til, så de blev mere i øjenfaldende, og på den måde ville vide, at man skulle klikke der. Vi havde valgt at gøre inputformen baseret på et klikbart billede, der var selvlavet i Scratch, som man også kan se her og her. Men der stod noget tekst på, men de fungerer mere som radioknapper. Farverne vi valgte at bruge for eksempel til det her display, det afhang af de billeder vi havde fundet på nettet. Så de farver vi valgte, de skulle sådan gerne passe sammen, så man kan se rød. Men de skulle også skille sig ud, for eksempel her, så man ikke blev i tvivl om, hvor man skulle trykke hen på skærmen. Hvis man skulle have lavet det lidt mere simpelt, så skulle de klikbare billeder med tekst på, som der var nogle steder, der havde de udråbstegn som her og på det her display. Og det betyder faktisk noget for den måde, man læser svarene op på, og det kunne også påvirke ens givne svar. Det er mere det, at det ikke bliver holdt i en neutral opsætning, også fordi at det heller ikke blev holdt hele vejen igennem testen, men kun på 2 spørgsmål, som her og her. Her er der så et kort skema over, hvilke 10 bud vores test har opfyldt, og hvilke der ikke har. Og man kan sige, at i forhold til bud 1, der er vores test synlig, og den fortæller brugervenligt, hvad der foregår. Så den er opfyldt. Nummer 2, byerne, der er inddraget i vores test, det er alle byer, der eksisterer, og derfor er der heller ikke nogen opfundne ting eller forvirringer, der sådan kunne bryde forståelsen for vores test. Man kan så sige, at nummer 3, vi har ikke nogen nødudgang, eller man kan heller ikke fortryde noget. Så det var måske et bud, der blev skabt problemer i forhold til vores valg af model for testen. Det havde måske været nemmere at lave med en test, hvis datalag var baseret på et pointsystem. Nummer 4. Brugeren, vores leakstal er lavt, så det gør den let forståelig, og man skal ikke tænke over, hvad ordene betyder. Så den opfylder i hvert fald også. Nummer 5. Der er ikke nogen massiv fejl i vores test, der er nærmere nogle minuser, og derfor opfylder testen, og synes jeg i hvert fald, også til det her krav. Nummer 6. Brugeren skal ikke behøve at tænke eller huske indhold. Nej, i vores test, der kræver det heller ikke, at brugeren skal huske noget. Man får et spørgsmål, man svarer, og man får enten et slutresultat eller et nyt spørgsmål. Så testen kan determinere, hvorvidt man hører til hvor. Nummer 7, den vil jeg sige, opfylder delvist. Altså vores design er ikke som sådan fleksibelt, men begynderen bliver i hvert fald ikke tabt. Men jeg tror heller ikke, man vil sådan kunne snyde sig rundt og lave forskellige ting. Men ja. Nummer 8, her. Vi havde i hvert fald minimeret vores design. Det er skåret ned til sådan, så den stadig er spændende, men så der heller ikke sker alt for meget, da det jo også sådan kunne forvirre i forhold til testen. Og man skulle ikke være i tvivl om, hvad det var, der skete. Men forvirring, der kunne der i hvert fald ikke blive skabt, så den opfylder i hvert fald også. Så er der de 2 sidste, 9 og 10. 9, der er... vi havde ikke der er ikke nogen forkerte svar i vores test, så på den måde, så alle svar er i princippet rigtige, men du får bare et andet spørgsmål i forhold til det, du ville have fået, eller et andet slutprodukt i forhold til det, du ville have fået. Det opfylder ikke. Så er der nummer 10. Jeg tænker, at man kunne selvfølgelig have lavet en kort indledning, lige fortælle, hvordan testen foregår, hvordan man svarer. Det var der ikke tid til, så det opfylder vi heller ikke i vores test. Og det var det.